Hej og velkommen til en ny dag her i mit liv. I dag er det søndag, og jeg er faktisk næsten lige blevet færdig med at spise morgenmad. Nu er klokken 12.01, og jeg har fået børst tænder, sat hår og sådan noget. Og så startede min computer op, min højdelskud computer. Og så, ja, i dag får jeg besøg af Mille, som der faktisk skulle have været til klokken 12, men nu klokken 12.01. Det kan være, hun er lidt forsinket eller sådan, det ved jeg ikke helt, men i hvert fald. Velkommen til en ny dag her i mit liv. Nu har Mille lige skrevet, at hun er på vej og spurgt, om jeg ikke ville vente herude ved hoveddøren, så det gør jeg lige og venter på Mille her ved hoveddøren, så her sidder jeg lige og venter på, at Mille hun kommer. Ja, hvor er hun. Der er Mille kommet op på skolen, og vi har lige siddet og spillet lidt Uno og hørt lidt musik. Hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det bare musik og sådan noget. Så ja, vi har bare spillet lidt Uno og hygget lidt og sådan noget. Og så har jeg fået en lille gave af hende og sådan noget Smash og Twix. Så det var nu hyggeligt nok. Tak for det, Mille. Så det her, ja, nu skal vi bare sidde lidt og hygge lidt og høre lidt musik. Så er det lidt tid siden, at vi har bare siddet lidt og hørt lidt musik og spillet Uno og sådan noget. Og så har vi fået spist frokost nu. Jeg fik jo bare en toast med makrel og så agurk, og så var der sådan lidt torskerogn og sådan lidt værd. Så det var jo hyggeligt nok. Så sad mig og Mille sammen. Ja, så det var jo bare hyggeligt nok, så nu skal vi bare lige sidde lidt mere så hygge og så høre musik. Så er det lidt tid siden, at vi har bare siddet lidt og hørt lidt musik og spillet Uno og sådan noget. Og så har vi fået spist frokost nu. Jeg fik jo bare en toast med makrel og så agurk, og så var der sådan lidt torskerogn og sådan lidt værd. Så det var jo hyggeligt nok, så sad mig og Mille sammen. Ja, så det var bare hyggeligt nok, så nu skal vi bare lige sidde lidt mere så hygge og så høre musik. Så har jeg fået hygget lidt med Mille og spist lidt chips og hørt musik og spillet Uno og Ludo og sådan lidt værd, så det har været rigtig hyggeligt. Og nu jeg har lige fået næsten lige fået sagt farvel til hende. Hun skulle gå 14.30, så nu er klokken 14.32, så hun gik for 2 minutter siden. Fordi hun skal nå en bus og sådan noget. Så det, ja, det var nu rigtig hyggeligt. Så nu tror jeg bare, at jeg skal sidde lidt og så spille lidt på min computer, tror jeg. Og når jo, og så har jeg fået mit nye SIM-kort til min telefon. Altså fordi vi har jo skiftet telefonabonnement, fordi min mor hun kunne få Apple Watch til billige penge, hvis vi skiftede. Så det, ja. Så SIM-kortet, det ligger i den her kuvert her. Så i morgen, hvor det er mandag, der skal jeg, eller i morgen, hvor det er mandag klokken 8, så kan jeg ikke bruge min telefon mere med det med Telenor-abonnementet. Så skal jeg have nyt SIM-kort i min telefon. Så skal jeg tage mit gamle ud, og så erstatte det med det, som der ligger i den her kuvert her. Og det er jeg ret spændt på, for jeg kan ikke huske, hvordan det er, når man skifter et SIM-kort ud fra sit gamle SIM-kort til et nyt SIM-kort, kommer ens telefonnummer og alt sådan noget med over, eller skal man huske at skrive dem ned, eller man skal med og spille billeder og sådan noget. Hvad gør man? Eller så kan jeg jo, jeg kan vel bare hente det ned fra iCloud igen, men ja. Ej, jeg kan ikke huske, hvad der skete sidste gang, jeg fik nyt SIM-kort i, så det, men det finder jeg vel ud af i morgen klokken 8. Men ja, nu tror jeg bare, jeg vil sidde lidt og hygge mig med min computer. Så har jeg fået set lidt YouTube, og jeg har faktisk også fået spist pandekager på Limfjord i gruppe 1. Der var blevet lavet pandekager. Så jeg spiste 4 pandekager med sukker og syltetøj i. Det var mega lækkert. Og ellers så har jeg bare siddet her og så stenet lidt YouTube og slappet lidt af med det. Og så havde jeg fået en besked om, at Robin og Samarita, de går live her klokken 7. Så nu klokken 18.40, så om 20 minutter, så går de live, kan I se her. Som det hedder. Spis aftensmad med Robin og Samarita, streg hotpot, og så
live om 19 minutter, og så 10. november kl. 19. Så ja, den skal lige tage sin med. Så kan jeg lige nå og så forhåbentlig lige nå og så redigere halvdelen af vloggen inden klokken den er 9. Så ja, ellers så sætter jeg bare den på højttaler, altså min computer. Altså min stationær, som jeg kan høre, hvad de siger og sådan noget der. Så ja, men jeg vil til at slutte den her vlog af. Så hvis du godt kunne lide at se med i den her dag her, så må du gerne like og abonnere min kanal og skrive kommentar. Så ses vi i morgen til en ny dag her i mit liv. Men indtil da, så hej hej.